Arminia. Arminia, han kører. Du burde starte med som Spain i stedet for. Godmorgen. Godmorgen. Tallene ser meget bedre ud i dag. Hvis vi kigger på ejerskift, der er en stigning. Opbremsning er stadigvæk ikke meget. Og struktureringen er gået ned. Bitten er gået lidt op. Armet er på hele dagen hjemmefra. Så han kigger kun i den faktisk. Mobilen er også gået helt ned. Og så nogen der var på overvejde i går. Ja, der er nok. Og Det fandme da flot ud. Og ja, agenterne. Ja, det kan Og styr på agenterne. Yes. Og Vest er faktisk også gået helt ned. Jeg tog lige deres tal lige for 1 minut siden, så vi lige får alle vores produktion med. Så det ser jo rigtig godt ud. Og så på en fredag. Det er perfekt. Solen skinner. Enterprise. Det ser meget godt ud. Det der. Ja. På der. Og Linja. Du klarer det. Sidder du bare kløret op i hovedet, eller hvad? Jeg tror på det. Jamen, jeg tror, der er nogen, der har siddet og visiteret i går, for lige pludselig så væltede det også ind i ejerskifter. Jamen, jeg synes, jeg kiggede på Minjas Bakke i går. Det er noget med nogle af 70 nye, der var kommet. Bare i Minjas Bakke. Ja, så er det sgu da flot, at den Skal du have hjælp, så må du sige til mig. Godt, vi finder ud af det. Jamen, det ser godt ud. Klima, den har jeg sat på. Fordi at det er Majas fødselsdag på søndag. Det er lige så gammel som Rasmus. Det skulle ikke kommentere selv. Jeg er på tv. Er der ellers nogen, der har et eller andet, jeg gerne vil sige? Hov, Mette. Jeg har skrevet noget på op under ugens tips, og det er primært til enterprise-segmentet. De her baseline-fakturering og non-standard faktureringsaftaler, der ligger, hvor der skal krediteres i NAPS og faktureres i ESYS eller Columbus. Der lå en hel del på Susans kunder, og dem har jeg lige snakket med Fakturaservice om, og det er faktisk dem, der skal lave dem. Så når der kommer noget ind på vores CDM-to-do-liste, som er baseline-fakturering eller non-standard fakturering, så skal det op på den to-do-liste, der hedder Fase, som er Fakturaservice. Okay. I CDM? I CDM, ja. Fordi det ved jeg ikke, hvordan man gør. Det må jeg lige hænge til. Det ved jeg, det har jeg lige lært. Vi kan vise, hvordan man gør. Det var godt. Ja. Ja, mere. Ja, kom med det. Hvad så nu med for eksempel bonus? Altså nu har jeg for eksempel en gang i kvartalet får udbetalt noget bonus, hvor jeg har lavet sådan en krediteringssag. Vil det også være fakturer, der krediterer sådan en? Eller? Hvordan får du den? Altså får du den på en CDM-sag for sælgeren, eller hvordan? Eller gør du det bare selv? Eller du laver den for sælgeren, kan jeg se på dig. Og så skulle jeg jo gerne have en retur Ja. fra Peter. Ja. Det har jeg så ikke lige fået denne her gang. Vi skal lige snakke med Finn om i dag. Ja. Men hvis jeg vil få det ned, fordi så vil jeg vel få det ned i min private. Men det er sgu det, jeg er i tvivl om jeg gør. Nej, den, Det ligger ikke inde i den der fælles. altså Mobiø. Nej. Altså den skulle gerne komme der tilbage på. Så selvom jeg har lavet den, så vil den ikke komme tilbage til min private. Jo. Hvis Altså- du lavede på den privat, så vil den komme tilbage Så til skal du skrive, at de skal sende den til Mobiø. Det har jeg ikke gjort. Det skal du så gøre på fremtiden. Så er den jo nok ikke godkendt endnu, hvis ikke den er kommet retur. Nej. Men nej, det tror jeg ikke er Fakturaservice, der laver sådan nogen der. Det er, når der er noget fast, der kører hver kvartal, og der ligger en overordnet godkendelse fra Peter Stig på, at den her har en baseline-fakturering, så behøver de ikke at lægge det ind som krediteringssag, der skal op til Peter Stig hver gang. Men så skal de bare aflevere dem på Fase, så laver Fakturaservice dem. Nej, nej. Ja, men jeg har faktisk lidt mere. Tennas gruppe har lovet os 53 timers overarbejde. Så Heidi over fra Vest, hun renser Mobiø, OHM Øst og Vest for alle de nemme sager og smider over i Tennas Bakke. I skal ikke gøre noget. Men det skulle også gerne give et godt indhøg, at de tager 53 timer. Det gør de frem til den 26. på frivillig overarbejde. Ja, så det er super, super. Jamen, så vil jeg bare sige, at vi havde en super, super dag i går. Ikke nok med, at der er nogen, der har arbejdet over frivilligt i går aftes, men den generelle produktion, der har vi altså afsluttet 393 sager i går. I mandags afsluttede vi 210, tirsdag 273, onsdag 290 og torsdag 393.
Så det er altså helt vildt flot. Vi har stået for 34% af den samlede produktion i hele ordreservice. Og det giver et gennemsnit på 26 afsluttede sager per medarbejder i går. Det er altså top performance. Det skal I sgu have tak for. Ja. Og så har jeg bare lige en sidste ting. Der er nogle af jer, der har opdaget, at der er kommet en ny CDM-to-do-liste, som hedder Mobil. Og det er fordi, at på Fastnet og Bredbånd og Scale og Fiber, der har man også haft øst og vest to-do-lister. Men der har man ønsket at lægge det sammen, fordi man har i eTray også lagt deres bakker sammen, så de har kun én bakke og er ligeglade med, om det er øst-vest. Vi har valgt stadigvæk at køre med øst-vest-bakker, og det vil vi også meget gerne blive ved med i CDM. Men fordi det er en MIO, der er blevet lavet, og et ekstern IT-firma, der er kommet ind for at slå de der CDM-bakker sammen, så er vores CDM-bakke omfattet af det. Så vi kommer til at få en mobilbakke, der hedder Mobil, og ikke MobiØ og MobiV længere. Og det bliver lige lidt forvirrende, fordi så bliver det bare et endnu større forvirrende hul. Men det må vi lige få en plan for, hvordan at vi håndterer det, og hvem gør hvad. Om vi stadigvæk kigger efter øst-vest-sager, eller vi bare arbejder på dato. Men det får Gitte og jeg lige snakket om. Det er bare så I ved, at nu ligger der altså en CDM to-do-liste, der hedder Mobil. Og når MobiØ og når MobiV de er tomme, så det er de lukket. Men det er ikke helt optimalt, men nogle gange vinder man, og nogle gange taber man. Og der tabte vi, desværre. Derudover har Gitte og jeg besluttet, at PIN, PUK og spær og ejerskifter, at det er sådan set lidt ligegyldigt, om vi har en øst- og en vestbakke. Så der har vi bestilt nogle nye bakker, som kommer på mandag. Men det betyder også, at fra i dag af, så skal vi slet ikke tænke på PIN, PUK og spær mere, fordi de tømmer vores bakke, og fra på mandag bliver der kun én fælles bakke. Og det samme med ejerskifte, men til gengæld er det så også der er blevet ansvarlig for ejerskifte. Så vi får en hel del mere at kigge til i ejerskiftebakken, da vi får ansvaret for det hele. Men det er simpelthen en måde at udligne ressourcerne en lille smule på, så længe de har de 4 på ski over i vest. Vi har vundet i lotteriet. Vi har vundet i lotteriet der. Sådan er det. De arbejder og knokler, og på min fredagsmail i eftermiddag, der får jeg også lige en status ud over, hvor meget de har lavet, og hvor meget de mangler. Vi regner med, at de er færdige sidst i maj. De arbejder over frivilligt og knokler igennem. Og det er mere, der er nogle kollegaer også. Ja, de regner med, at de er færdige sidst i maj. Men der kommer en status med ud på fredagsmailen i dag, hvor I kan se, hvor meget de har nået at lave. Men de knokler. Hanne? Jeg vil bare spørge dem, der nu tager på overvejende Mobil Øst og Vest. Hvad med de nemme i Enterprise? Kunne de ikke tage dem også? Jeg tror, vi skal fokusere på fællesbanken lige nu. Det kunne de godt, men jeg tror, vi skal fokusere på fællesbanken, og at I så koordinerer iblandt jer, hvem der hjælper hvem, for ikke at mixe det alt for meget sammen. Hvis nu de udgår af nemme, Nå ja. så var det en... Ja. Men ja, så vil ikke nemme. Ellers nogen har noget? Så skal vi have gyde til Lux. Det skal vi huske. Er der en, der melder sig? Tavleansvarlig i næste uge. Hold da op. Jeg var altså lige inde og gik. Jeg har ikke stået på den. Skal du være på? Godt. Siger det. Det skal nok blive spændende. Er det sekundant? Jeg vil godt være sekundær. Sekundant. Sekundant. Det lyder så fint. Ja, skal vi lige have et duel? Nej, det håber jeg ikke. Fordi i næste uge, så er det mig, der styrer. Ja, så får den bare hele armen. Det var det. Super. God fredag. Tak i lige måde. Måde, ikke?